Hej og velkommen til Cykelgear.dk. I den her video der vil jeg vise, hvordan man skifter i en Pressfit krankboks. Den skal afmonteres, og så monterer vi den på ny igen. Det jeg har taget med her, det er en Highbike. Den har en Shimano Pressfit krankboks. Fremgangsmetoden er den samme, hvis det er f.eks. en SRAM Pressfit, men værktøjet kan være forskellige, for der er forskellige dimensioner på det. Så tjek det, før du begynder, at du har fat i det rigtige værktøj. Det første vi starter med at gøre, det er at afmontere kranksættet. Det har vi en anden video, der viser, så det kører vi bare hurtigt henover. Og derfor så starter vi med at få den her krankboks afmonteret. Vi har afmonteret kranksættet, og er klar til at kigge på krankboksen hernede. For at kunne afmontere krankboksen, så skal vi bruge et værktøj ligesom det her. Det her det er fra Super B. Det har en krav øverst, som udvider sig, når den her elastik den bliver presset ned over det koniske stykke her. Måden den virker på, det er at den går ind i krankboksen på den her måde. Fra den anden side, der kan man få den her ring til at gå ud, og så sætter den sig simpelthen på bagsiden af krankboksen hernede, og så kan man banke den ud den vej. Jeg sætter den lige fra den anden side herovre. Når krankboksværktøjet så er placeret rigtigt, de her takke inde på den, de har spredt sig ud, og den har fat hele vejen rundt. Så tager vi en hammer fra den anden side, og så slår vi ellers bare krankboksen ud. Den kom så ud med værktøjet hele der. Det er vigtigt at bemærke, at den her type krankboks, den kan ikke genbruges. Som regel ikke genbruges, da man risikerer at slå lejet i stykker, når man slår den ud. Så når man fjerner den, så er det ikke for at vedligeholde eller gøre rent, det er for at skifte den. Det er simpelthen for at skifte hele krankboksen, når den er slidt. Proceduren det er den samme i den anden side. Det foregår på præcis samme måde. Skålene de er ens. Der er ikke en højre og venstre skål. Så ind med værktøjet, og så slås den ud på præcis samme måde. Nu vi har krankboksen ude, så er det et godt tidspunkt til lige at få gjort rent herinde. Der kan godt samle sig både vand og skidt og snavs og sand og så videre, der kan komme ind på de mærkeligste måder. Så det kan vi lige rent hele vejen ind. Den er cykel ny, så der er ikke så meget. Eventuelt spritte den af med noget bremserens, så vi er helt sikre på, at overfladen den er pæn ren derinde. Og så gør vi det, når vi monterer den. Vi lægger en tynd film af en medium styrke lejesikring, som vi fordeler rundt på anlægsfladen her. Sådan her. Det er forskelligt fra fabrikant til fabrikant, hvad de anbefaler. Så tjek hos producenten af cyklen, hvad de anbefaler til lige præcis dit stald. Så har vi de to skåle. Sætter dem i fra hver sin side. Så presser dem let i med hænderne her, bare lige så de sidder der. Så tager vi vores enten en krankbokspres eller en styrefældningspres, afhængig af hvad vi lige har til rådighed. Den monterer vi på begge sider af krankboksen. Sådan her. Sørg for at montere den i midten, så vi presser krankboksen lige i. Og så spænder vi ellers bare sammen her. Sørg for at skålene hele tiden går lige ind i stillet. Hvis de begynder at kendre eller sidde skævt, så stop og få dem rettet op. Sådan der. Og igen tjekker vi lige hele vejen rundt i kanten på vores krankboks, vi lige har monteret. Tjekker, at den ikke gaber nogen steder, den ikke har sat sig skævt. Og det gør vi i begge sider for at sikre os, at krankboksen sidder lige så skævt. Så kan den enten finde på at falde ud, eller den kan knage, eller lejerne kan gå rigtig, rigtig hurtigt, fordi de får en skæv belastning. Så er det ellers bare tid til at montere kranksættet igen. Det har vi en anden video, der viser, så igen, den springer vi hurtigt
lidt elegant henover. Sådan der. Så har vi fået skiftet den her krankboks.